i det blå ringhjørne. Giv en stor hånd til Katalin Southtag. Og han er altså med til at give det et internationalt islet her. Der har været svensk, der har været litauisk, der er schweizisk. Southtag her. Og det siger måske lidt om, at jeg lige var i MMA, der efterhånden er ved at komme op i. Vi kan altså hive kæmper inden for Europa, som har gode rekordlister og altså kommer hertil for at tage sejren. Og vi ikke matcher vores danske kæmper med nemme modstandere. Og der er altså ingenting, der er garanteret i de her kampe i aften. Nej, det er der bestemt ikke. Og der er heller ingen tvivl om, at Gangia får hænderne fulde, selvom han har tur i den i øjeblikket. Jeg kan godt se, hvad du mener, Nick, med hans attitude. Han ligner en mand, der er fokuseret på det, der skal ske. Ja, man kan måske, for dem, som måske er nordisk afstamning og kender til Vikings, så kan man måske godt være en lille smule Ragnar Lodbrok over ham, stallet med tatovering og skæg. Og for de kyndige MMA-fans, så er der måske også nogen, der ser, hvem hans træner er. Og det er altså Carla Musi, som har været i Bellator MMA, og nu har indstillet karrieren og lever hjemme i Schweiz og underviser i Strike Academy. Så kompetent coaching er der helt bestemt med godt og vel. Jeg tror, han har 40 professionelle kampe i bagagen. Så bestemt en kompetent herre, der er i hjørnet for ham. Og en lille sidebemærkning omkring en schweizisk kæmper. Han har altså været dobbelt verdensmester i et mindre brasiliansk jiu-jitsu-forbund. Ikke det kendte IBJJF, men et noget mindre forbund, som han så har vundet verdensmesterskaberne. Jeg ved ikke i hvilken bælteklasse, men man i hvert fald har vundet VM. Og her ser vi altså en kæmper, som desværre ikke har fået klippet negle, som vi ellers prøver at gøre, hvad vi kan for. Eller forbundet prøver at gøre, hvad vi kan for kæmper, der selvfølgelig ikke kommer ind med for lange negle. Men efter en pause, og Southtag er tilbage, han er op mod Gangia, og det er klart, at det er også en væsentlig kamp for Southtag, det her, i forhold til, hvad der skal ske med hans karriere. Om den skal have et fuldt skud mere, eller det var det. Altså, helt bestemt. Det får han jo en klar pejlemærke på i aften. Det gør vi, og så kan man jo sige, for i gang er der kommer i bud lige om lidt. Der er rigtig meget på spil for ham i aften. Ikke? Han er 5-4. Enten så bliver han 5-5, eller også så kommer han op og har en forholdsvis bedre positiv rekordliste. Og viser han altså det på det rigtige sted. Vi har fra Schweiz givet en kæmpe stor hånd til Katalin Southtag! Og det var her. Aftens sidste fighter til Candy op i muret er også den sidste fra Great Danes Fight Club, mine damer og herrer. Giv en kæmpe stor hånd til det røde ringhjørne og Rick Gangia! Og her har vi ham så på hjemmebane, Rick Gangia. Aftens sidste walk-in. Vi har så lige sin tid til at måske ramme det rigtige tidspunkt i musikken til ligesom at gøre sin entré, men her kommer han altså rigtig gang, det er 28 år gammel for Great Danes Fight Club i Odense. Klar til sin 10. professionelle kamp i aften mod Katalin Southtag fra Schweiz. Og han kan mange ting, Rick Gangia. Og så kan man sige, at for hans skyld og for hallens skyld, så kunne vi godt rejse en lille smule oprejsning her oven på de første to professionelle kampe, hvor vi desværre har set to danskere lide et submission nederlag, så lad os håbe, at vi kan slutte aftenen med en dansk sejr og en endnu en sejr til Rick Gangia. Great Danes Fight Club, de røde ringhjørne, det er Rick Gangia. Sidste kamp i aften, lightweight, op til 70,3 kilo. Værsgo. Ja, her er de så. Strike Academy i Southtag mod Great Dane og så Gangia. Og hvad er det, han gerne vil, Rick Gangia? Altså, hvis han virkelig kan få det, som han vil i den her kamp og styre den, hvor vil han så tage den hen?
Jamen det er jeg faktisk lidt spændt på, fordi nu så vi jo en kamp sidste gang mod Jaime Rodriguez, han gerne vil holde stående. Det tror jeg egentlig også gerne vil mod ham her, i og med han er grappler, og måske har mest af sit game på gulvet. Men jeg har ikke tydeligt at se den schweiziske kæmper, så lad os se, hvad han kommer med. Godt skud her, og Vigdania, der bliver svibet over af den schweiziske kæmper. Så han passer på foden her, går altså tidligt efter en fodlås. Den fik han vendt ret hurtigt saft til den der. Prøver altså helt selv her, går efter en heel hook. Og nu er det altså fodlås mod fodlås. Forventen til en straight footlock her. Så er det altså spørgsmål om Rigang, der kan få lagt vægt på at komme op og komme ud af den her submission forsøg for Kasim Safta. Der er kampen op at stå igen. Men altså dejligt at se en Rigang der, som ikke er bleg for at tage kampen derhen, hvor man måske skulle forestille sig, at Kasim Safta er stærkest. Godt jab her af Rigdanga. Det skal han have en lille smule ned, når han kommer ind. Jeg synes, han kommer ind med hovedet en lille smule højt. Godt jab her. Flot low kick her, den schweiziske kæmper. Ja, man kan godt fornemme, at Safta har været derinde for. Det kan man helt sikkert. Gode bevægelser. Et swing and miss her. Lidt gang der, hvor Safta får altså sat lidt mere power i de ting, han får sat op. Ja, gode undvielser for Safta. Og sving her, gode undvielser. Rigdania, der stepper ud af distancen. Så er vi halvvejs ind i første omgang. God højre her, Rigdania. Nu skal han ikke blive for ivrig. Der er altså god risiko for selv at blive ramt, når man hopper ind på distancen ude på raderne og svinger. Ja, han er meget åben, når han hopper ind. Godt arbejde. Men altså en god start her på aftens main event. Bestemt en kamp, som jeg synes, der er meget lige indtil videre. De var begge to rigtig gode på jorden. De er efter hver deres fodlås. Og så connecter både for højre og venstre. God højre. Kasim Safta. Den slår han sindssygt flot, den der Safta. Se om Rik har klar frisag. Kravler over mod buret. Han bliver altså ramt hårdt her på distancen. Men altså indtil videre op og stå og klar frisag her i gang der. Stadig en lille smule rystet, men Alam nu tilbage af første runde. Noget wobbly på benene. Ja, det er han. Men altså bliver ved med at blive stående og undvige og svinger væk. Se her, om den schweiziske kæmper formår at sætte presset på, så han kan få en afslutning her på Rik Gang. Det er, om han kan fri. Han skyder ind på en single leg. Nu skal han passe på hovedet. Han har virkelig fundet de sidste reserver frem her, Rik Gang. Ja, stærkt. God nedtænding her, Rigang der altså får den schweiziske modstander ned i canvasen. Det vil med at holde et godt pres op ad buret. Godt klæ her. Og så får Rigang der altså lige sin temperature den, han tabte lidt tidligere. 45 sekunder tilbage her, første omgang. Men klar altså frisag på den her. Højre kryds, han blev ramt af. Der bliver han ramt igen. Ja, han skal altså passe på, fordi han er meget åben i gang, ja, når han går ind. Det er han altså bare. Og det ser en rutineret mand som Safta. Det gør han helt sikkert. 30 sekunder. Får taget ryggen her. Nu skal han altså forsvare. Har ikke fået den sidste hook ind, men altså en arm rundt om hagen her. Så er han handfighte. 5 sekunder tilbage af første omgang.
den skal gang jeg bare til at gå. Vi ved med at have en fejl, der kommer ud her, Rigandia. Men altså stadigvæk virker som en tydelig ryster, Rigandia der. Lidt vælter, da han kommer fremad. Men sikke et fighterhjerte, han har gang her. Det synes jeg helt bestemt. En flot, flot runde af Rigandia, til trods for, at han bliver ramt hårdt, så er han altså stadigvæk med i kampen. Selvom han ser noget rustet ud her. Ja. Vi får det her i langsom gengivelse, hvor han altså en tur af kanvassen, da han bliver ramt af højrekrydset. Ja, og men formår altså at komme op og blive ved med at kravle over på buret, og på den måde komme ud af det her. Men den eneste grund til, at han kommer op der gang, ja, det er fordi, at Safta har ikke rigtig fat i gulvet, da han rammer. Nej. Men hvad der kunne have været en tidlig afslutning i første omgang, er altså nu en tur til anden runde, og så må vi se, om han når lige at få pusten tilbage, Rita, kan komme tilbage og være med i kampen igen. Ja, jo, det er rigtig super godt knæ, det her for gang, ja. Og der ser vi lige, hvor han stadig virker, som om han ikke har 100% plads til, eller styr på sin balance, da han vælter fremad. Men altså en flot og underholdende første omgang her i aftens main event. Kasselin Safta, Rit Gangdia. Skal lige tage os af bag den schweiziske kæmper. Og så er vi ellers forhåbentlig klar her til anden omgang. Det er kun til Rits fordel, at vi lige får en måske lidt længere pause, kunne jeg forestille mig. Det er det helt sikkert, og så er vi i gang. Altså anden omgang, og så skal vi se, om Rit Gangdia kan vente mentalt til noget positivt, da han faktisk kom fint ud af første omgang, selvom der vildt sagt var voldsomme problemer. Og forhåbentlig tænke, okay, nu har han ramt mig med det bedste, han har. Det kunne ikke tage mig ud. Ja, ramt igen her, men altså prøver at komme ind og fange singlen. God overhånd her, Rigandia, der bestemt ikke er ude af den her kamp, men bliver altså ramt op på vej ind. God stemning i hallen her også for de tilskuere, der sidder i Lillebæltshallen. Det bliver altså underholdt her på første klasse i aftens main event mellem de her to herrer. Det jeg godt kan være lidt nervøs for, det er jo, når gang jeg kommer, skal vi sige, svingende ind, at Safta så træder ind på halvdistancen, som vi har set, og så klipper ham. Men omvendt, hvis gang jeg rammer med de der, puha. Men altså, jeg synes stadigvæk, at vi ser en Rigandia, der prøver at sætte tingene op. Han prøvede lige at steppe ind med en albu lige før og rammer sig med sin overhånd. Og altså slet ikke en kamp, der på nogen måde er afgjort endnu. Jeg synes stadigvæk, han er med at ramme godt der med jabbet. Det gør han. Den er pivåben, den her. Og altså også frustrerende for den schweiziske kæmper, at han jo måske føler, at han har ramt med noget af det, han har. Og det er altså endnu ikke har stoppet den danske modstander. God overhånd her med højren. God øje der! Rigandia, der ryster den! Ja, godt arbejde, Rigandia. Godt arbejde. Så skal han passe på, at han ikke bliver for ivrig og lukker afslutning. Ja, det er lige præcis den der. Det er lige præcis der. Bliver han ramt der, jabbet? Godt klæd her, Rigandia, der selv bliver ramt og rystet. Men altså bliver ved med at arbejde og steppe ud. Og gør den svejse modstander stepper tilbage. Han bliver altså også ramt derinde. Og der er stadigvæk 2,5 minutter tilbage i den her omgang. Uha. Godt skud her, Rigandia, der får arbejdsledet. Skal han passe på hovedet for hovedet ud her. Skal han sidde tungt i den her halfguard arbejde, så stille og roligt op, så han kan få nogle gode albuer eller ground and pound ind her mod Kasselin Safta. Det er sweepet her. Er det Gangia, der har fået et kort, måske? Det tror jeg lidt, det er, ja. Eller også er det næsen, der er. Safta vil gerne have den der op. Overhånd her, ja. Kasselin Safta. 200 tilbage af anden omgang her. Men altså, en Rigandia, der bestemt viser, at han er med i den her kamp stadigvæk.
og måske har fået lidt af pusen ud af den schweiziske kæmper. Ja, han er i fantastisk formgang. Ja, det må det være. Rammer og bliver ramt. Den er en omgang. Det kan altså være et hårdt slag, der afdører den her kamp lige nu. Skud på nedtænk igen. Så spørgsmålet er, kan ikke hænderne tage ud her? Om han får nedtænk, eller Kassel kan spole ud af den her position? For meget vil være... Hvad er det point, der kommer ned til en der? Der kommer i gang, ja. Det kan altså være med til at sætte momentum lige nu. Og måske score pointene i den her omgang. 45 sekunder. Træet slunder tilbage. Han er også ved at være træt nu, Safter. Sekunder. Hvor sidder den? Nej, den sidder slet ikke. Nej, han er ikke farlig nu. Der er kun et spørgsmål om, hvad nu er 10 sekunder tilbage her. Skal der bare have en fight, så skal den op og stå igen. Og så er vi i tredje omgang. Ja. Underholdende kamp, vi har gang i her. Brug og spil blandt kæmperne, men altså en Kassel Safter, der ser træt ud, og vi har siddet nede i kanvassen. Ja, han var ved at være punkteret til sidst. Meget, meget træt schweizisk kæmper her, der altså må sætte sig ned i sit hjerne efter imellem runderne her. Og et stort hjerte af Ritgangia, som var presset, og som også presset ud i den her runde, men altså bliver ved. Og faktisk får to nedtagninger i den her omgang, som måske kan være med til at afgøre, om han tager pointene. Så er vi altså klar til tredje og sidste omgang i aftens main event. Det er de sidste 5 minutter. Og lad os se, om vi får en afslutning, eller den her kamp går tiden ud. Og så er jeg altså spændt på at se, hvordan dommeren har stået i den her. Men nu skal vi lige have sidste omgang overstået. Jeg tror, at Safter han går og venter på det ene slag i den her omgang. Det kunne meget vel være. Han ser i hvert fald rigtig, rigtig træt ud stadigvæk og prøver at sætte de der lidt hårde slag og spark op. Men altså stort hjerte i gang, der altså har hættet nogle slag i dag, men fortsætter og presser stadigvæk frem imod den schweiziske modstander. For i gang, jeg venter med, altså for ender på toppen i, efter han blev spurlet ud. Så skal han altså holde pres på, så man kan trække sin schweiziske modstander ud af buret, og få hans ryg ned i canvas, i stedet for, at han kan bruge buret til at rejse op, som han prøver her. Og får altså vendt positionen igen, så han kommer på toppen her ved at lægge pres fremad. Der er altså også en glat canvas derinde, hvor vi kan se, at den svejske kæmper lige glider en lille smule. 3,5 minutter tilbage af tredje omgang. Godt inside looking her, Rit Gangia. Ja, han går og scorer derinde nu, Gangia. Stille og roligt. God højre her igen af Kasselin. Igen flot skud her, der gang, jeg der igen vinder. God forsvar af
Schweizeren, som nu ender på toppen i tøttelpositionen. Så skal der handfightes op og stå i gang, ja. Flot vending her, der altså forventer. Kommer op og stå igen her. Så skal han passe på hovedet, Rigandia. Han ikke bliver fanget her med 230 sekunder tilbage. Det er længe. 2 minutter og 20 sekunder. Det er lange 2 minutter her siddende. Den schweiziske kæmper på benet. Men altså Rigandia bliver ved med at presse frem og tro på det her. Fået cut over øjet nu, eller under øjet, tror jeg det er. Men altså til stor tilfredshed for tilskuerne i hallen, så har vi altså 200 tilbage her af tredje omgang, og Rigandia bliver ved med at presse fremad og vise, hvad han er lavet af. Ja, der er meget, meget glat derinde lige nu. 1 minut og 40 tilbage. Godt. Stopstød der fra Gangia. Skal du bare holde ham? Højre her i gang der. Kom igen der. Godt jab. Han scorer altså point lige nu mod den schweiziske kæmper. Det gør han. Safta har slet ikke reflekser i kroppen nu til at flytte til noget Gangia. Ja, ramt der. Ja, men Gangia har jo heller ikke meget tilbage på dunken. Hold da op, det er den, der vil det mest lige nu. Det er altså hvem, der har den sidste juice i tanken til at klare det sidste 1 minut og 15. Kom op og stå her igen. Godt lærer i gang, ja. Så er der altså 1 minut tilbage. Der er god stemning i hallen her. Kan passe på i gang, ja. Igen her for skud på. Skud ind. Nu lægger han sig ned på ryggen. Nu skal han altså passe på hovedet her. 45 sekunder. Svært at se, om den sidder dybt, eller hvad den gør, men der er 30 sekunder tilbage. Spørgsmålet er, om han prøver at klare tiden ud her, og mener, han har gjort nok til at tage sejren på point, der får en hoved ud. 30 sekunder tilbage, så er spørgsmålet, han bare lukker garden og ser, om han kan klare den hjem. I gang er der prøver her med triangle. 15 sekunder. Godt op, det her, i gang der. 10 sekunder. Og der var hornet for tre hårde runder. En flot, flot, flot teknisk kamp af begge kæmper. Bestemt underholdende som aftens main event. Ja, han er helt færdig, Rick Gangia. Og Safta, han er lige så træt. Kæmpe respekt for de her to drenge, der virkelig har givet det bedste, de begge to havde det her opgør i lightweight på 70 kilo. Ja, det bliver interessant, hvad dommerne har at sige til denne her. Der var stående, der var det hele. Og det er også en af de kampe, hvor man med god samvittighed og respekt for begge fightere kan sige, at lige meget hvem der vinder, så under man gerne den fighter sejren der godt connectet fra Schweizeren, der jo altså, det må vi så sige, går ind og rammer i gang her en del gange, men de bliver altså også byttet. Ja, dem og herrer, så nåede vi til afslutningen på den sidste kamp i lightweight. Med dommerstemmerne 30-27, 30-27, 29-28, altså unanimous decision, blev vinderen.
i det blå ringhjørne fra Schweiz, Katharine Safter. Ja, der er ingen, der får noget foræret i buret, når der er MMA i Danmark. Sådan er det bare. Tre proffer, tre danske nederlag. Katharine Safter. Katharine. A tough fight that really gave you all. You had Rick down in the first round. Did you think that you had the finish there? Yeah, actually, I guess so prepared for this fight. It's been 1.5 years. I have not fight. I fight today for today with my knee injured. A lot of shakes the last time, but I'm back, motherfuckers. I'm here. Thank you so much for my opponent for this tough fight. I appreciate, good fighter. Thank you for the crowd for coming to see us. And especially thank you to my coach who did everything for me for this fight. He did a weight cut with me. For me, it was fucking hard. So thank you so much to my coach, to my family, to my special wife. And I want to dedicate this victory for my son. I want to be an example for him. And I am for sure. So thank you so much. You invited me for this gala, and I want to be back soon to fight strong fighters, and maybe, why not, fight for the belt. So thank you so much, and see you again very soon. Thank you, congratulations, Katharine Safter, with the victory tonight.